Billet, kameleon. Nu er det tid til jeres første test, så hør godt efter. Som igen er det utroligt vigtigt at kunne forklæde sig og påtage rollen som en anden 100%. På akademiet plejer vi at kalde det at være en kameleon. En af de skills, det kræver for at leve sig 100% ind i rollen, er at mime. Så se godt på Agent 1. Hey. Og det Agent 1 mimede her var 2. verdenskrig. I modvind set fra oven. Vælg en agent, som er mimeren i næste test. Nu er det din tur til at vise, hvordan man mimer.